så fik vi også sat et til salgsskilt i jorden her på Grenåvej 801. På trods af adressen hedder Grenåvej, så ligger ejendommen faktisk trukket tilbage fra hovedvejen. Ligger lige heroppe. En ejendom i et plan, sydvendt, have, solceller på taget, 85 kvadratmeter, mulighed for at sætte sit eget præg. Oplagt køb til førstegangskøberen eller senioren. Vil du have en fremvisning, så står jeg klar allerede i dag, så kontakt os endelig på 86 99 09 22. Vi tales ved.